til min allerførste eksamen, der havde jeg Svend Brinkmann. Og man skulle vælge et emne, man skulle op i, og jeg havde valgt, at jeg skulle op i Brinkmann. Ja, han havde desværre ikke valgt, at han skulle op i mig. Det havde måske også været en lidt mærkelig situation for censor. Men så til den her eksamen, så på et tidspunkt, så siger censor til mig, hvad ville Brinkmann have sagt om samfundet i 70'erne? Og der kunne jeg ikke være med at sige sådan, det kan vi jo lige spørge ham om. Og det svarede Brinkmann ikke på. Så var bare sådan, jamen hvis ikke han kan svare, så kan jeg det slet ikke. Men så sker der noget fuldstændig bizarrt derinde, fordi så på et tidspunkt, så mener censor, at jeg har misforstået et eller andet i Brinkmanns teori, men så bryder Brinkmann ind og siger, at det har jeg ikke. Og så ender det med, at Brinkmann og censor sidder og diskuterer, hvad Brinkmanns teori går ud på. Brinkmann over i Brinkmann. Og jeg sad bare der som sådan en nervøs første semester studerende. Du skal passe på, Brinkmann, du ryger snart ned på et 20-tal.